Hej alle sammen. Ups, jeg tror, jeg var tale lidt for højt der. Fordi i dag, der skal vi lave en prank. Birgitte. Oh my god, jeg kommer sygt meget til at grine, men lige meget. Vi skal lave en prank, fordi hun er faldet i søvn, imens hun tager bagdysten. Jeg kan lige vise jer det. Og så skal vi prank hende, hvor jeg tager hendes iPad. Og så vækker jeg hende, og så skynder jeg mig væk. Så lægger jeg mig i min seng. Det kommer til at blive sygt grineren. Ikke vent. Jeg vil bare sige undskyld for, at vi ikke har postet så lang tid. Det var vi. Vi har haft travlt med så mange andre sjove ting. Og fordi vi ikke havde været sammen. Ja. Okay. Jeg venter lige i mig. Altså, den kører jo stadig. Skal jeg ikke lige se, hvor beskidt i hendes hoved er, om hun er kilden? Er hun kilden? Nej, jeg tror hun ægte sover så. Okay. Er hun kilden her? I et sekund, der blev jeg ægte bange. Se, det kører stadig. Lad ligesom om du sover. Okay, jeg gør det. Ja, lad ligesom om du sover. Lad ligesom om du sover. Snork lige lidt. Filmer du? Nej. Jo, jeg gør så. Ej, du skal sove. Så slip lige det der så. Hvad fanden? Ej. Oh my god. Oh my god. Jeg så hun opdagede mig. Og nu kommer hun. Ej. Men nu har Gitte kraftedeme lagt sig til at sove en gang til. Altså, jeg synes simpelthen ikke, det er i orden, men nu gør jeg det altså alligevel. Fordi hun skal altså ikke sove så længe. Nu skal jeg hen til Gitte. Men I skal være virkelig stille, ellers må jeg så ikke komme med. Fordi hun er meget følsom. Ej, oh my god. Det er meget sjældent, at jeg ser hende i den her position, hvor hendes snum stritter ud sådan der. Og oven i købet, hvor hun drikker en bajer. Og hun er blevet færdig med den, fordi så kan jeg godt tømme den. Ja, det er hun sgu ikke. Ej, hun har sgu et mærkeligt ansigt, når hun drikker bajer. Nu kommer hun! Nu kommer hun! Jeg vil gerne række tasken ud. Oh my god! Oh my god! Jeg er bange! Jeg er sygt bange! Jeg har klædet mit hoved op! Kom on! Jeg tror, hun er pissefuld. Jeg tror også lige, hun kastede op der. Hun er mærkelig. Stop! Jeg er lige ved at vælge ned af sengen. Jeg vælter faktisk ned. Der er ingen, der gider at se dit ansigt. Lad være. Jeg prutter. Ej, det gør jeg ikke. Jeg gjorde det. Nej. Fordi de er bedst. Ikke? Vores egne YouTube-videoer topper alle de andre kanaler. Og lige nu ser jeg Ej, faktisk... jeg filmer. Jeg filmer. Det var alt for Gitte. Nej, det er Gitte først.